I 35 er verden urolig. Traktater brydes, der er gang i noget fedt. En svagelig tvilling bliver født op i blære. Bro bliver bygget over Danmarks lille bælt. Og det var dannet underligt nu. Han voksede op på en gård under krigen. Han blev soldat, og af pigen han blev bidt. For at være tæt bad de begge om flytning. Det blev godkendt, og så var det lige vidt. Og det var der noget underligt noget. Han blev forlovet med pigen fra staden. Han styrtede rundt og blev uddannet lærer. De flyttede sammen før vielsen skete. Og det var ikke fordi at børnene var nær. Og det var der noget underligt noget. De fik en pige og en pige mere, og drog til Jels, hvor han fik sig et job. Han var den unge og indbydende lærer, der kun havde bukser til, hvor strømperne gik op. Og det var da noget underligt noget. På Søndermarken, der opførtes huset, hvor alle piger har nyt hvert minut. Han savede videre i skolens lokaler, og fik endnu en pige, nu må det være slut. Og det var der noget underligt noget. Jels er en landsby, der emmer af hygge, hvor alle hjælper hinanden så vant. Når konen ønsker en ny børnehave, han sælger trusser ud fra barnevognens kant. Og det var der noget underligt noget. Han er så aktiv og hjælper så gerne i ungdomsskolen og til EDB. Han har idéer og hænder, der virker. En rigtig viking iført hjemmeværnsbaret. Og det var der noget underligt noget. Skal vi på tur ud og opleve verden? Der står han klar og er taxichauffør. Han pakker hurtigt og tager sin chance. Men kniv i lufthavnen kan ikke give farvør. Og det var der noget underligt noget. Han har fået sønner i tilgift til piger, og dertil børn med familier en spe. Selvom hans venskaber skrumper med tiden, så vokser puljen af hans kære mere til. Og det er noget vidunderligt noget. Nu er der gået 90 af de lange, men også sjove berigende år. For vi er rolige, slet ikke bange, for der er 30 mens før du har tænkt du går. Og det er noget vidunderligt noget.